mor. Ja, nogle gange har man træt, så hører man ting. Hvad fanden kan det være? Altså, skal det være noget for skuffende? Er der sådan noget for redskabsskuffen? Altså, jeg giver et minut mere og giver det i. Og ellers så siger jeg det. Så siger jeg min iske. Iske, okay. Så siger jeg... Hvad er klokken egentlig? Hvad er det? Det er min bedste bud. Det er enden på den, den der runde en, der sidder for enden. Ja, det siger vi lige hurtigt på klokken, ja. Okay, vi har masser af tid. Vi kan sagtens nu spille for den. Er det ikke klokken er kun 10? Nogen af jer har et bud? Det var det altså. Det er en minut, der er gået. Vi skal have et bud nu. Kan der komme med en eller anden lille hint? En lille hint? Det har du sagt, det er metal, jo. Ja, det kan man sgu da smage. Og mærke på læberne. Det behøver han da ikke at sige. Okay, det... Er det, er det ude fra køkkenet af? Er der nogen, der hører til i køkkenet, eller... hører du til på børneværelset, eller i stuen, eller sådan? Det skulle lige være en stuepige. På lokummet. Nej, der var ikke. Hvor hører det til? Det er jo så, den hører jo faktisk til over det hele. Altså, det kommer an på, hvor du har den henne. Er det en toiletnøgle, eller hvad? Nøglen til toilet? Nej. Ej, den er alt for stor til. Det skal da ikke have i munden. Nå. Men jeg kan lige så godt sige... På, hvor du er. Synes I, den var koldt før? Lidt. Jeg synes faktisk, den var varmere end. Vil I vide hvorfor? Fordi den var ude i køleskabet? Nej, for jeg puttede den i toilettet, inden jeg tog den med. Ej, du har ikke. Ja. Ej, det har man i hvert fald ikke. Det lover jeg, at du ikke har. Det har han. Men han kunne godt tænke sig at slikke på noget, der har været i toilettet. Og du siger, det er lige meget, altså man har det på sig. Ja, eller man kan have det med overalt. Moderne mennesker, der ikke lever under en sten i dag, har det som ring på sig. Den sidder, okay, det er også lidt svært, ikke? Du har, den sidder på ting, mange mennesker bruger nu om dage. Du bruger næsten ikke en menneske på gaden, der ikke har den. Det ved jeg godt, hvad. Det ved jeg godt, hvad er det? Tror jeg. Det er en... Du skal ikke tro, du skal vide. Det er en af de der... Where? Det er den der tilbage til telefonen. Jeg ved ikke, kan ikke huske, hvad den hedder. Knoppen på telefonen, det er på min telefon. Det er den knop, der sidder på min telefon. Det er den, jeg kender på. Er det der, jeg har spændt to skæt? Ja, nu har jeg jo ligesom sagt det. Så må det være mig. Det. Så han vinder, hvis det er. Hvis det er. Ja. Men det er faktisk, det er min knop på telefonen. Er det det? Ja, det må det være. Det må det være. Ja, det tror vi. Det er den eneste, der har en knop og sådan en der. Må alle have på nu om dagen. Og hvad de hedder de der chip pops et eller andet? Popsocket. Popsocket, ja. Det er en popsocket i metal. Tror I det? Ja. Hvordan var det? Jeg sætter lige gæt. Ja. Ja. Jeg vælger. Så jeg åbner øjnene og ser, hvad det var. Det passer, ikke? Det er den her, vi har siddet og suttet på. Den der blade, man kunne få tungen ind i. Du har ret, du vandt. Yeah! Han vandt. Okay. Jeg havde ikke gættet det. En halv times lang, næsten en times lang video. Nu skal vi til at finde ud af, hvad min punishment er. For faren og umiddelbundet, så han skal finde på en punishment. Ja, nu skal jeg lyserød nejlagt på i morgen. I dag i hundens Tivoli. Nej. I Tivoli. Seriøst? Til hundens dag skal du have lyserød nejlagt på hænderne. Nej. Og du må tage det af, når vi går hjem. Nej. Du skal i hvert fald have det på tommefingrene. Skal jeg? Ja. Nej. Jo, han skal have det på neglene. Sådan er det. Nej. Når man taler. Ikke på neglene, på mine tommefingre. Du skal have det på alle neglene. Nej, på lillefingrene. Nej, på lillefingrene. På alle neglene. Nej, jeg gider gå rundt lige sådan. Nu skal du tage imod challenge. Nej. Du har selv tabt. Nej. Du skal have lyserøde negler. Du tror, at jeg er homo. Du må også godt bruge blå, hvis det er. Må jeg? Ja, men du skal have negler på alle hænderne. Du må også godt bruge sort. Så tror jeg, at jeg er homo. Er det ikke lige meget, hvad folk tror? Jo. Du plejer da at være ligeglad med, hvad folk tror. Jo, men så skal jeg gå med min læner i lommen hele tiden. Ja, men så kan du ikke blive med telefonen, jo. Eller så kan du stå der og æge hund sin nej for den tid. I hvert fald, I er så seje. Men så skal I så også have challenge. Den næste video i det, jeg kommer med, skal I være med i. Hvis jeg tager langt på i morgen i Tivoli. Okay? Ja. Mm. Og måske også andre. Det er en aftale. Aftale. Kom nu, du skal have nejlagt på nu. Okay, så tager jeg nejlagt på i morgen. Så i morgen laver jeg en vlog. I morgen laver jeg en vlog i Tivoli, hvor det bliver en normal video, hvor der ikke sker så meget. Hvor jeg viser, at jeg har nejlagt på. Og det er en der,
Hvis jeg ikke gør det i morgen, så må I sagsøge mig i morgen. On dislike den her YouTube-kanal. Og ellers, ja, altså, hvis jeg alligevel skal have en nylak på, kan jeg lige godt være feminin. Så i morgen på min YouTube-kanal, hvad tid er det, tager til jul? 11-tiden. Så nok omkring 11:30, 12, så filmer jeg en video med nylak på. Kan I have det rigtig godt? Jeg vil bare lige sige tak til min far og min papmor, som har været vel at være med i denne video. Jeg har fandme også været svært, for vi har været ude det meste af dagen. Så ja. Men tak for den, for tak fordi I har været med i denne video. Kan vi lige give dem en hånd, fordi I har været med i denne video. Det er nok så blivet en baggrund, altså det er sjovt, at de kommer bare sådan lidt videre. Og jeg er P.G. Jørgensen, I har været fantastiske, og så ses vi i næste video. Peace!